Hej Inger, jeg vil gerne fortælle noget om eksponentielle sammenhænge. Og eksponentielle sammenhænge bruges til at se, hvor meget en y-værdi stiger, når en x-værdi stiger med et antal. Og hvis man sammenligner med lineære sammenhænge, er forskellen, at eksponentielle sammenhænge typisk ikke har en konstant udvikling fra punkt til punkt, men derimod bestemmes ved en fremskrivningsfaktor, som også hedder a. For eksponentielle sammenhænge, der gælder forskriften y er lige med b gange a i x'te, og her skal b altså være større end 0, og det samme skal a. Eksponentielle sammenhæng bruges blandt andet ved rentetilskrivninger, hvor der hele tiden lægges noget yderligere til det, som der i udgangspunkt adderes til en værdi, og derfor gør værdien enten vokser eller falder. Det yderligere, der lægges til, kendes som r, som altså er rentefoden, hvis man snakker rentetilskrivninger, men generelt for eksponentielle sammenhænge er det vækstraten eller den relative tilvækst eller det relative fald. Hvis vi kigger på betydningen af a og b i en eksponentiel sammenhæng, kan vi først se, at b i en eksponentiel sammenhæng er lige med skæring med y-aksen. Og det er det, fordi at x er lige med 0, og y er lige med b gange a i 0. Og hvis man har noget i 0, vil det altid blive lige med 1, og derfor er y altså lige med b gange 1. Det vil altså sige, at y er lige med b. Og det betyder, at enhver eksponentiel udvikling går igennem punktet 0, b i en graf. Samtidig så er a i en eksponentiel sammenhæng lige med 1 plus r, hvor r det er den procentvise stigning eller fald, og altså er det der hedder fremskrivningsfaktoren, og det er den, der afgør, hvor meget grafen enten stiger eller falder. Og man skal altså huske på, at a i en eksponentiel sammenhæng ikke er lige med hellighetskoefficienten, som er en lineær sammenhæng, men derimod fremskrivningsfaktoren. Det er fordi a i en eksponentiel udvikling ikke er ens uanset hvor på grafen den er, til forskel for en lineær udvikling, hvor a vil være det samme uanset hvor på grafen du finder den. Hvis a i en eksponentiel sammenhæng er større end e, vil en graf blive eksponentielt voksende, mens hvis a den stadigvæk er større end 0, men mindre end 1, vil den være eksponentielt aftagende. Dette kan vi se i den her graf, hvor at vi har, at a er større end 0, men mindre end 1, og det vil altså give en graf, der ser sådan her ud, som er aftagende, mens hvis a den er større end 1, vil den altså være eksponentielt voksende, og det vil sige, at grafen vil bevæge sig opad i stedet for. Og for eksponentielle sammenhæng, der kan a og b findes, hvis to punkter er givet, altså x1, y1 og x2, y2. Og det gøres ved følgende formler. Her, hvor a er lige med x2 minus 1, x1 kvadratroden af y2 divideret med y1, og hvor b er lige med y2 divideret med a i x2'ene, eller man kan også sige det med y1 og x1 i stedet for. Kigger vi på beviserne for a og b, kan vi starte med a, og da x1, y1 og x2, y2 ligger på grafen for den eksponentielle sammenhæng y lige med b a i x'te, må de altså opfylde, at y2 lige med b gange a i x2'ene og y2 lige med b gange a i x2'ene, som er det samme. Her skal der så stå y1 lige med b gange a i x1. Sådan. Okay, og så først divideres der med y1 på begge sider i den første ligning, sådan det kommer til at se således ud. Altså y2 divideret med y1 er lige med b gange a i x2'ene divideret med y1. Og da y1, som vi kan se, er lige med b gange a i x1, kan vi sætte det ind på y1's plads, sådan at det bliver y2 divideret med y1 er lige med b gange a x2'ene divideret med b gange a i x1. B og b går så ud med hinanden, og tilbage så får vi y2 divideret med y1 er lige med a i x2'ene divideret med a i x1. Og det vil sige, at vi ender med at have y2 divideret med y1 er lige med a i x2'ene minus x1. For at fjerne den her x2 minus x1 potens, så sætter vi det ind foran en rod, således at det bliver x2 minus x1 roden af de her y2 divideret med y1. Og det gør altså, at vi får det, der hedder x2 minus x1 roden af a i x2 minus x1. Og det er altså det samme som at sige x2 minus 1 x1
roden af y2 divideret med y1 er altså lige med a. Beviset for b kan vi finde, da a kendes, og så isolerer vi blot b i en af de to ligninger. Så har vi for eksempel y2 lige med b gange a i x2'ene. Så får vi, at y i anden divideret med a i x2'ene er lige med b gange a i x2'ene divideret med a i x. A i x2'ene og a i x2'ene går ud med hinanden, således at vi bare får y2 divideret med a i x2'ene er lige med b. Og det samme kan man selvfølgelig gøre med y1 og ax. Hvis vi tager en tilfældig eksponentiel udvikling, hvor i grafens punkter går igennem 1, 9 og 5, 4, kan vi ved hjælp af formlerne for a og b bestemme ligningen for udviklingen, altså bestemme de værdier, der for disse to punkter skal sættes ind i ligningen y er lige med b gange a i x. Vi har altså disse to formler her, og så har vi punkterne 1, 9 og 4 og 5, 4, som blot er et eksempel på, hvordan at man kan regne med formlerne for a og b. Hvis vi sætter det første her ind i a, så får vi, at vi har x2, og så har vi x1, og det bliver altså 4, så det bliver den fjerde rod af 4 divideret med 9, da det er y2 og y1, og det bliver lige med 0,816. Ved b, det sætter vi også ind i den her formel, og så får vi, at y1 er lige med 9, og da a har vi fundet ud af, at det er 0,816 i x, eller i x1, så ved vi, at x1 det er lige med 1, og resultatet her bliver så 11,029. Det gør, at vi kan bestemme ligningen, som er y er lige med 11,029 gange 0,816 i x. Og herudfra kan vi så regne ud, at hver gang x stiger med 1, falder a med 18,4%, og det kan vi regne ud, fordi at a er lige med 1 plus r, og r er altså den relative tilvækst eller relative fald. Og her, da vi ved, at vores a her er mindre end 1, altså 0,816, så ved vi også, at det er en eksponentiel aftagende udvikling, og derfor er det altså et fald på 18,4%. Og det kan vi så se ved, at da a er lige med 1 plus r, så kan vi se, at vores tal, som så er 0,816, er lige med 1 plus r. Og ved så at isolere r, så rykker vi 1 over på den anden side, det vil sige, at vi minuser med 1, og så får vi resultatet minus 0,184. Og det vil altså sige, at r er et fald på minus 0,184. Og hvis vi ganger det med 100, så får vi, at det er et fald på 18,4%. Og det var altså et eksempel på, hvordan man kan bruge formlerne for a og b, når man regner med eksponentielle sammenhæng.